virkelig bare sådan... Menneskeskrammer. Ja, du plejer at tage skotten for at være der. Hvad spiser de? Kan man ikke lukke dem med et eller andet? Den store en lige derovre. Nej, lige der, lige der, lige der, lige der. Jeg skal ikke styre den. Den er derovre. Det kan være, du skal fange den nedefra. Ja, det kan være. Det er ikke noget spændende. Fanger den? Nej, jeg tror det.